Vi så, at træet blev fældet. Og så fandt vi ud af, at der var nogle egernunger i. Der var tre unger. To store og en lille. Da vi så egernungerne på jorden, så tænkte vi, at vi ville redde dem. Så puttede vi dem i en kasse med hø. Også nogle fjer. Her er de. Så skal vi lige finde dem. Der var der en. Der er det. Jeg synes, det er synd for dem, at de har ligget i et træ uden nogen forældre. Og så bliver det fældet. Vi ringer til en vildpleje for at høre, hvad vi skal gøre. Det er Stine. Hej. Hej. Vi har egern. Har I fundet nogle egern? Ja. Fortæl mig lidt omkring, hvor store de egentlig er. Altså, har de fået pels, eller er de helt lyserøde? De har pels. De har pels? Okay, ja. Det er så fint. Så de er lidt store unger. Nu skal I høre, det som vi som skal gøre, det er, at vi håber på, at jer mor vil komme og hente dem. Ja. Fordi hun har nemlig ofte flere redder end én. Men før at hun kommer og henter dem, så skal hun have fuldstændig ro. Så der skal være ro og fred rundt om hende. Der kan godt gå et par timer, før hun kommer og henter dem. Ja. Så jeg tænker, at I skal simpelthen være rigtig gode til at holde vagt ved de her inden for huset af, hvor der er helt ro rundt om. Så at hun kan komme og hente dem. Og så hvis ikke hun har hentet dem om et par timer, så når det begynder at blive mørkt, så skal I ringe til mig igen, og så må vi få dem ud hos mig. Ja. Ja. Så held og lykke. Hej. Pludselig kommer egernmor tilbage. Og så finder hun reden. Først henter hun noget fyld i munden. Og så begynder egernmor at lede efter sine unger. Emmy-ungerne er reddet, men jeg ved ikke, hvor hun bærer dem hen. Jeg har lært, at egernredder kan være 5-7 meter oppe i træerne. Jeg er begyndt at holde meget mere øje med egern i min have. Og jeg håber, at egernungerne har det rigtig godt nu. Hvis du ser egernunger på jorden, så kan du lægge dem i en kasse med redde. Så kan de holde varmen. Hvis du ikke kan finde redden, så kan du bruge et håndklæde. Sørg for, at der bliver ro, og stil ungerne, hvor moren kan finde dem. Egernunger har det bedst hos deres mor. Ring til 1812 og få hjælp.